Hvad så alle sammen, Trips her, og velkommen til en ny video på min kanal, og i dag så er det en video, der omhandler mig, og I har set titlen, thumbnailen og alt det her, vi skal snakke om det i dag, som et vægttab, den her livsstilsændring, som jeg har lavet på mit liv her de sidste 5 måneder eller sådan noget, hvor jeg har været i gang. Altså vise min app, vise hvad jeg har vejet, vise hvad jeg vejer nu, og fortælle hvor det er, jeg gerne vil hen med mit liv. Heroppe, der er min YouTube-kanal, og hvis du er ny til min kanal, så må du rigtig gerne subscribe, og hvis du kan lide videoen, må du godt smide et like, skrive en kommentar. Jeg plejer ikke at lave videoer sådan her, hvor jeg snakker om mig selv, men det synes jeg gerne vil den her gang her, fordi det er noget, der betyder meget for mig, og til dem af jer, der har fulgt med rigtig lang tid gennem min kanal, synes også bare, det er noget, I skal vide. Og vi ses bare efter introen. Let's go. Advarsel. Den kommende video vil nok være en del mærkelig for dig. Hvis du kan lide det, jeg laver, og eller min sindssyge humor, så må du meget gerne skrive en kommentar og smide et like. Og så skal det hele nok gå. Jeg har lavet et par videoer. John F. Kennedy, Greta Thunberg. Hvor de har fået rigtig godt feedback, synes jeg selv. Der skal nok komme flere videoer af den slags, men det er bare lige fordi, nu jeg lige lavede denne video her. Jeg har også et dokument på min skærm, der har taget lang tid, fordi jeg skulle virkelig være nede og grave og sådan noget, og kigge indad og finde ud af, hvorfor, hvordan og hvad er det her. Altså, det virker som om, man burde bare kunne sætte sig ned og optage det her, men selvfølgelig også bare, at jeg vil misse rigtig mange detaljer om mig selv, og hvorfor og hvordan og så videre. Jeg har vel lavet denne video her i lige en smule tid, når jeg er 100% sikker på, at det her det var noget, jeg kunne gennemføre og vil gennemføre. Og det er jeg sikker på nu. Så mine damer og herrer, jeg kan nok fortælle alle de der juicy ting, som I gerne vil vide, men jeg vil også bare lige hurtigt gerne vise jer billedet her. Det billede af mig, som der sidder og optager over siden, og jeg tror også cirka, jeg var omkring mit max kilo der. Ser det billede her, og sidder og ser mig, som der snakker nu. Det er samme vinkel. Der vejede jeg en del mere, og jeg tabte mig rigtig meget nu, og jeg skal også tabe mig rigtig meget endnu. Alt det her med min vægt, altså jeg har altid været en stor dreng. Det har svinget rigtig meget op og ned. Da jeg var barn, så var jeg meget tynd. Der er et billede fremme på skærmen. Det er det eneste billede, jeg lige sådan kan finde, hvor man kan se, okay, jeg har været sådan skinny boy, normal boy. Da jeg var barn, havde det okay fint, så tror jeg, at efter min mor og far, de blev skilt, så tror jeg, at det gik lidt ned ad bakke med hensyn til min vægt. Da jeg flyttede fra Nordsjælland af, jeg boede på Nordsjælland, da jeg flyttede derfra og ned til Lolland, så startede jeg på julemærkehjem, der gik i 5. klasse, cirka 4. eller 5. klasse. Et julemærkehjem, det er et sted, som der er faktisk rigtig godt, når jeg tænker over det, og jeg synes, der er flere, der burde benytte det, hvis man sidder i den situation. Jeg blev mere eller mindre sådan smidt afsted, hvilket jeg faktisk er glad for, fordi man møder rigtig mange kammerater der, man bygger rigtig godt sammen. Hold sammen. Og så er det også bare noget, som jeg synes er godt at lære, at man kan være alene noget tid. Fordi julemærkehjem, det er, hvor du tager afsted. Jeg tror, det var i Skelskør eller Slagelse, det omkring, hvor jeg var på julemærkehjem. I må rette mig, hvis I er forkert, hvis I kender det, men skud til jer. Det er et sted, hvor at man kommer, hvis man er overvægtig, hvis man har nogle problemer op i kasketten. Så kan man komme der, jeg tror, det var i 2 eller 3 måneder, sådan julemærkehjem. Det er der omkring i hvert fald. Det, man laver på julemærkehjem, det er, at du går ikke særlig meget i skole, men du motionerer rigtig meget og spiser fornuftigt. Jeg har desværre ikke noget billede, inden jeg tog på julemærkehjem, men jeg kan huske, at jeg tabte omkring 11 kilo på det her julemærkehjem. Det er altså meget, når man ikke er særlig gammel, 11 kilo. Og der kan jeg huske, at man kunne passe det der tøj, alle gik med, og man blev kigget lidt anderledes på i skolen osv. Og det var rigtig dejligt at komme hjem derfra. Jeg havde givet den en skalle, og jeg fik også en kop, fordi at jeg havde klaret så godt på julemærkehjemmet. Da jeg kom hjem fra det her julemærkehjem her, 5. og 6. klasse cirka, så stille og roligt opad ind til 9. klasse, der begyndte jeg at tage mere og mere på i fedt og ikke i muskler. Da vi så kom i slutningen af 9. til 10. klasse, slutningen af 9. og så tæller med 10. til HTX. I de her 2-3 år, der begyndte jeg at styrketræne rigtig meget. Så der tog jeg meget på muskler. Jeg kan huske, at mit maksimale bænkpres, hvor du ligger ned med en stang, du skubber opad, det var omkring 130-135 kilo. Jeg kunne tage flere gange, og jeg har ligget med rigtig store dumbbells. Jeg gik ikke så meget op i cardio, hvilket at jeg nok burde. Jeg har været virkelig dedikeret til styrketræning i de her 2-3 år, og jeg vejede omkring de 110 kilo eller sådan noget. Og meget af det var altså muskler også. Det skal også lige hurtigt siges. En af grundene til, at jeg tog på efter at komme hjem fra julemærkehjem, det var på grund af, at der kom Morten Warfare 2. Det kom lige til konfirmationen næsten, og det var et godt spil. Jeg kom præcis 10, og Call of Duty, det vil altid ligge i mit hjerte. XD. Jeg stoppede så med styrketræning, og efter jeg stoppede med styrketræning, så røg jeg opad. Ja, min vægt var kun steget derfra og indtil for 6 måneder siden, hvor jeg så valgte at lave den her livsstilsændring. Så det er de sidste 5 år, 4 år eller sådan noget der, så er min vægt kun gået opad. Min maksimale vægt, jeg vejede, inden jeg valgte at lave den ændring her, der kommer frem på skærmen nu. Men jeg er ret sikker på, at det var 152 kilo deromkring, jeg har vejet på mit max, hvilket er rigtig meget. Altså det er sådan til vægten ude på badeværelset, den kunne ikke veje over 150 kilo. Derfor så er det deromkring, jeg har vejet. Altså jeg har vejet mere end 150, ja. Cirka. Jeg har sat min vægt på telefonen til 152, jeg har vejet cirka, hvilket er rigtig meget. Nu skal jeg lige finde min app frem, fordi at, jeg kan ikke huske det hele i hovedet. Så den 11.9.2019 kan jeg se på min telefon, så valgte jeg at sige, okay, nu er det nok. Nu vil jeg lave en livsstilsændring. Og forskellen på en livsstilsændring og en slankekur, den er meget simpel. Det er en slankekur, så siger du, okay, nu vil jeg leve de næste 3 uger, vil jeg leve kun af suppe, eller den her kartoffelporresuppe-kur, eller den her rubedekur, eller vandkur. Og så gør man det, og så bagefter det, så lever man normalt igen. En livsstilsændring, det er, hvor du laver hele din livsstil om, det vil sige, du motionerer mere i din dagligdag, du får en
rutine i din dagligdag. Du spiser ikke alle de her snacks her i din dagligdag. Alle de her ting her, det er en ændring, man laver i sit liv, som der skal være fremadrettet. Det vil sige, det, du laver ændringen, og så holder du dig til den og bliver ved med det. Så det er ikke noget, der kun varer en uge eller to uger, det er noget, der varer resten af dit liv. Det valgte jeg at gøre den 11.9, fordi nu skulle der ske noget nyt. Jeg havde lige fået penge til, at jeg kunne købe nogle ting, som der kunne hjælpe mig på min vej. Og det vil jeg gerne vise jer. Der er en app, jeg gerne vil vise jer. Jeg har nogle forskellige ting, som der motiverede mig rigtig meget. Så jeg valgte at købe det her ur her, som jeg tror GXP Gaming også har. Det er et Samsung Galaxy Watch. Og nej, det er ikke en sponsoreret video eller noget. Det er bare mig, der snakker. Hvilket jeg er rigtig glad for. Og det behøver ikke være det her ur her. Det kan også være et Apple Watch. Det kan også være et Garmin-ur eller lignende. Det her ur her, det er et ur, der holder styr på dine skridt. X antal skridt, jeg skal gå på en dag. Når jeg motionerer, så slår den det også ind. Kan måle hjerterytme. Den kan måle mange kalorier, man har brændt på en dag, osv. Så det er et rigtig godt ur, og det motiverer en rigtig meget. Køb også et trådløst headset, nogle Bluetooth-høretelefoner, som jeg kunne have, når jeg er ude at gå eller ude at løbe. Og så har vi den her app her, som er creme de la creme. Den her app her, den hedder Lifesum. Altså, man kan bruge den til forskellige ting. Jeg mener, du både kan bruge den til at tage på i vægt, om det er muskler, eller hvis du bare er rigtig tynd. Man kan også bruge den til at tabe sig. Så den her app her, det er, når du starter den op, så slår du ind, hvor gammel du er, hvor høj du er, hvad du vejer, hvad du gerne vil med den her app her, om du vil tage på, om du vil tabe dig, osv. Kan man sætte ind, sådan til man maksimum spiser x antal kalorier om dagen. Så min er sat til, at jeg må spise 1600 kalorier om dagen. En normal gennemsnitlig mand, som der laver sin aktivitet om dagen osv., han skal spise omkring 2800 kalorier om dagen. Så det er rimelig lidt. Der sidder nok nogen derude og siger, at det må da ikke være sundt at spise så lidt osv. Det eneste, jeg kan sige til det er, at det kommer helt an på, hvad der du spiser. Fordi hvis man spiser skyr, hvis du spiser kylling, hvis du spiser blomkålsris, hvis du spiser bønner osv., så kan du faktisk spise en hel del på en dag. Derimod, hvis du spiser Big Macs, hvis du spiser en pose chips, en pose chips for eksempel, en helt normal pose chips, der er der lige så mange kalorier i, som jeg må spise på en dag cirka. Så nej, man går ikke ud og køber en pose chips og æder. Det er ikke særlig godt, nej, så er man stadig sulten. Og det har resulteret i, fordi jeg har brugt den her app her, fordi jeg har haft mit ur, der har motiveret mig osv. Og mange andre ting, jeg skal nok komme ind på det senere. Så har det gjort sådan til, at jeg har tabt en del kilo. Sådan som det står lige nu til min app, og jeg vejede mig her i for 3 dage siden, så har jeg tabt 25,1 kilo siden den 11.9. Fra den 11.9. af frem til nu, der har jeg tabt de her 25,1 kilo. Lige pt. Så vejer jeg lige nu 127,4 kilo, og det er stadig rigtig meget, og jeg vil gerne stadig tabe mig rigtig meget. Jeg bliver ved med at køre det her, det vil nok gøre resten af mit liv, men når jeg er ned til et sted, hvor jeg føler, at altså, jeg er fin væk, så spiser jeg bare mere i løbet af en dag. Så ja, man kan sagtens holde styr på det. Min motivation for at gøre det her, det er jo selvfølgelig, at det ikke er sundt for ens helbred og veje særlig meget, både med hjertet og så videre. Det var en af de store grunde til, at jeg valgte at gøre det. Og jeg ved godt, man siger, at udseendet tæller ikke og alt det her, men altså, det er også en grund til, at jeg valgte at gøre det, fordi man ser selvfølgelig bedre ud, hvis man ikke vejer 150 kilo. Det er også en grund til, at jeg valgte at gøre det, fordi jeg selvfølgelig gerne ser bedre ud. En anden ting, det er jo fordi, at man kan jo ikke passe, altså sådan en trøje, som jeg er på nu, den havde jeg ikke kunne passe, hvis jeg vejede 150 kilo. Og man vil selvfølgelig gerne gå i noget tøj, som man selvfølgelig godt kan passe. Og jeg vil gerne prøve at vise jer. Jeg har faktisk et sæt bukser, som jeg har købt, dengang jeg var på toppen. Og så har jeg et par bukser, som jeg næsten lige har købt, som jeg gerne vil vise jer forskellen på. Det kommer her. De første sæt bukser, det er fra Jack & Jones. Og de er så store her. Det ser sygt ud at tage dem sådan her op. Altså, det er rimelig stort. Det ser nok større ud lige nu. Holy shit, de går fra skulder til skulder, næsten. Ja, det er lidt vildt. Okay, de står altså 48, mine damer her. Står altså 48, det er lidt vildt. Så har jeg et par bukser her, som jeg købte for ikke så lang tid siden. De står altså 42, så det er 6 numre. Og de er sådan her. Der er lidt forskel. Jeg kan lige prøve at tage dem op. Der er alligevel noget, der er røget. De her, de er også stretch. De her bukser her, de stretch. Det er de andre faktisk ikke. Altså, man gerne vil tage så man kunne gå ind i ordentligt tøj. Det er faktisk første gang, jeg har sat det sådan op. Og jeg havde også noget gammelt tøj, som der ligger i skabet, som jeg ikke kunne passe, som jeg så kan begynde at passe nu. For eksempel nogle shorts, der kunne næsten ikke passe med, og nu skal jeg bruge bælte. Så det er sådan nogle ting der, som der bare også motiverer en. Noget andet, som der også har motiveret mig, det er selvfølgelig også min lillebror, fordi han har også begyndt at tabe sig, og han har også tabt sig rigtig meget. Marcus HD, han har også valgt at lave sådan en livsstilsændring. Jeg er ret sikker på, at det ikke var en slankekur, det er altså den ændring, han har lavet på sit liv. Han har også tabt sig rigtig meget. Der er mange streamers, YouTubers og så videre, som der har også har tabt sig rigtig meget, som også har motiveret mig, fordi hvis de kan gøre det, så kunne jeg også gøre det. Og det kan man godt gøre. En af grundene til, altså jeg vil gerne gøre det her, men jeg havde også et krav. Fordi det skal heller ikke lyde som om, at jeg kun spiser kylling, broccoli og salat, og det gør jeg ikke. Jeg spiser også McD, pizza og mange andre ting i ny og næ, og jeg drikker også med mine kammerater en gang imellem. Så det krav, jeg havde til mig selv, da jeg skulle lave det her, det var, at jeg skal også huske at
og have det sjovt og hygge mig. Så det vil sige, at når det bliver fredag, så er det ikke fordi, at jeg ikke kan tage en pose popcorn eller, altså, eller købe pizza eller sådan noget. Hvis det nu er, at vi skal have pizza eller lignende. Det handler om at prioritere det, man gør. Så førhen, der kunne jeg spise en positiv på en aften og en cookie næste aften og hver dag. Det gør jeg ikke mere. Nu er det kun når i weekenden eller specielle lejligheder, hvor jeg tænker, okay, nu kan jeg godt spise lidt. En af de helt store, det var jo, at jeg selvfølgelig gerne stadig hygge med mine kammerater og drikke med dem. Fordi jeg vil ikke bare gå glip af at drikke, det synes jeg er sjovt. Nu skal det ikke lyde som en... Men altså, hygge med kammerater, drukture og så videre, det vil jeg jo stadig gerne. Og det kan man sagtens gøre, mine damer og herrer. Det handler bare om at prioritere det, man indtager, og yde mere. Det vil sige, at i min hverdag, så går jeg cirka 5 km 5 gange om ugen. Nogle gange har jeg gået 10, nogle gange har jeg gået 8. Forgårs, der var jeg oppe og spille fodbold med min lillebror og hans kammerater. Og der gik og løb jeg omkring de her 14.000 skridt. Så det er også meget. Så det handler bare om at prioritere det, man laver og det, man gør. Og så den helt store, det er jo selvfølgelig, at man ikke skal spise, efter man har spist aftensmad. Så det vil sige, når jeg spiser aftensmad, så skal man ikke spise mere. Nogle gange falder man i, det er sket. Andre gange, så er det fint nok. I gang imellem, så skal det også ske, at man falder i, men man skal bare være på igen. Man stopper med at spise, efter man har spist aftensmad, så det er rigtig godt. Og hvis man har spist aftensmad, og hvis man lige tænker, nu er jeg lige sulten, og så hvis man spiser for 500 kalorier ekstra, så er det bare 500 kalorier, som man altså misser. 10. klasse. Hvor jeg rigtig gerne vil være fysioterapeut, og det var da jeg trænede rigtig meget. Og det er også noget, jeg rigtig gerne vil være nu. Nu snakker jeg lige hurtigt om min fremtidskort. Jeg skal begynde på HF, nogle enkeltfag, hvor at jeg skal igennem HF. Og så kommer det forhåbentlig til mit gennemsnit at være på det sted, hvor jeg kan søge ind på fysioterapeutuddannelsen. Jeg rigtig godt tænke mig at sidde og genoptræne ældre mennesker, eller folk, der har haft en skade, og skulle genoptræne folk og lægge skema for dem og alle de her ting her. Det er noget, jeg rigtig gerne kunne tænke mig. Jeg interesserer mig stadig for kroppen, interesserer mig stadig for, hvad den kan, og hvorfor den gør det, den gør osv. Og derfor så motiverer det mig også rigtig meget. Det arbejde, jeg gerne vil have, motiverer det mig rigtig meget til at tabe mig selv, sådan, så man kan se fornuftig ud. Jeg lavede et mål til mig selv, når jeg ramte 110 kilo. Det vil sige, så har jeg tabt 42 kilo, mine damer og herrer. Jeg mangler 17 kilo nu. Kommer ned til de 110 kilo, så lavede jeg et mål til mig selv med, at jeg skulle starte til en kampsport. Hvilket lyder lidt vildt, men man bliver nødt til at sætte nogle mål. Man kan ikke bare sige, nej, jeg vil gerne tabe det. Men jeg synes, det er fedt, man sætter sig et mål. Så man når det mål, så er det bare... sindssygt fedt. Det er noget, jeg rigtig gerne vil. Bare prøve det. Der er ingen til, at jeg skal starte til det og komme i sort bælte og... Men det er bare noget, jeg gerne vil. Så det kunne være mega grineren. Prøve at starte til en kampsport, når man rammer x antal kilo. Så mine damer og herrer, jeg har faktisk ikke særlig meget mere at sige til den her video her. Bortset fra, jeg vil lave den, fordi jeg vil fortælle jer, hvor jeg er. Hvad jeg har været igennem-agtigt. Og hvor jeg gerne vil hen. Så sidder nogen derude, der har haft det ligesom mig, svært at komme i gang. Så vil jeg bare gerne fortælle jer, at det er relativt... Hvis man har motivation, så er det nemt. Man skal bare holde sig til det. Den her app her, der hedder Livesum. Prøv at tjekke den ud. Den er gratis. Jeg er ikke sponsoreret eller noget som helst, men det er en app, som der har ændret mit liv. Jeg tror, hvis jeg ikke har haft den her app her, så ville det være meget sværere. Den er rigtig nem. Man taster sine oplysninger ind, hvor høj man er, hvad man vejer, hvor man gerne vil hen, hvad man gerne vil nå. Og man laver et mål. Vil man gerne tabe sig? Vil man gerne tage på i muskler? Og så videre. Så holder man sig til sin telefon. Man kan se, hvad man indtager. Har man spist lidt for meget fedt, så skal man måske undgå fedt. Hvis man mangler proteiner, så skal man måske spise lidt mere proteiner. Så den her app her, den er fuldstændig sindssyg. Det er et must, den her app her, hvis man gerne vil noget, altså hvis man vil en ændring af sit liv. Det mener jeg i hvert fald. Som damer og herrer, det var bare en video, jeg håber I kunne lide den. Hvis der sidder nogen derude, som har haft det som mig, eller måske har været igennem noget lignende som mig, hvis man har tabt sig rigtig meget, så må du rigtig gerne smide en kommentar dernede. Og så kan lige videoen smide like, og subscribe, hvis du er ny. Og ellers, mine damer og herrer, så hold jer opdateret på min Snapchat, så kan I se, når den næste video kommer op. Og ellers ses vi bare i den næste video, der kommer ud på min kanal. See ya.